tak. Thank you.
kunne godt være, at man skulle lave sådan nogle bøffergasser. Ja. Så tænkte jeg sådan lidt mere... ribeye. Og så skærer man ud i nogle skiver der. Nogle skiver, ja. Så det er flot, ikke? En flot skiver. Ja. I stedet for. Fordi det er fandme flot, det her. Var det ikke også lidt det, der egentlig var lidt tanken? Jo. Nogle gange så skal man også lige se, hvad det er, man får i hænderne. Før det er præcis. Planlægger for meget. Flot den her. Right. Hvad tænker du, vi gør? Skal jeg bare ordne dem begge to, Kasper? Det kan vi altså godt gøre, så kan vi gå og binde dem op, som sådan nogle koteletter med noget ja. Slice nummer, ikke? Jo. Binde dem op her, ikke? Ja. Og den her, skal vi lave noget med den? Synes jeg nærmest næsten faktisk godt. Altså. Kan man ikke godt lave noget bacon på det? Sig det godt?
klar til at pakke også det der grigs væk der. Hvad nu? Det der grigs der. Ja. Det sidste. Skal jeg lige... Ja, skal vi bare kigge på det i morgen? Jo. Det vil ikke være nu, bare... For about 2 hours, and then we dry them, and then we smoke them. And then we get our homemade smoked bacon. Sometimes, or my ex-girlfriend now. But I think I'm just gonna... So now it starts like this. See? And then it's gonna get completely black. Then I peel it off after. Yes.
And then we have a vacuumed yogurt flound. Yeah. Ready to be free. So I make it, I heat it up, and then I just put the butter and everything inside. I think it's fine, actually. Lemon juice. Now it's perfect. You want to taste? Very smoky, a bit of hay, and yeah. So it's must not be like too heavy. Yeah,
Okay, jeg vil sige, at jeg også lidt en ekstrem. Jeg har læst i 7 år og kun skrevet en bachelor. Han kan jo læse i mange år, hvis man hele tiden skal læse op. Men for mig, det handlede virkelig ikke om, at vi er færdige. Det handlede om at læse og blive klogere og bare blive universitetet for at kende tryk verden, hvor du bliver klappet på hovedet i hovedet. Det gør man aldrig væk. Ja, det ved det. Jeg har aldrig sat min fødder sådan et sted. Jeg har udnyttet det bevidst. Hvad er billigt dårlig kraft? Jeg tager Esselund. Det er det eneste, jeg har til Esselund. Young plum from Austria. We keep it light and fruity for the first course. Der er vin i glasene, og de er klart op. Det er super. Så, This is cellar eggs. We use vinaigrette. Ja, det er selvfølgelig med friskos. Ja. Men har vi også en selvfølgelig uden friskos? Jeg kan lige tage røven. Ja, tak. Jeg kommer med op her, så det var det. Du kan også komme op her, så det er. Kan du bruge det? My ex-girlfriend always said, it's pretty, I cook like I don't have a dishwasher at home. I just use everything. Ex-girlfriend. Yeah, ex-girlfriend.
Ja. 5. Har du sovs på? Butter poached cut with a sour cream, pickled leek flowers, and dehydrated and rehydrated tomatoes, and the beurre blanc with a lump fish roe. Yeah. Thank you. But if you say shadow look and burger, you can make scores. Thanks. Ja tak. Og det var du stort set klar med, ikke også, Rikard? Jo, det var klar. Så ligger jeg deres torskild. Det er bare så røgkål og... Ja, bare så røgkål, ikke? Blad og... Kål. Alt det der kål der, du har gang i. Ja, bare det her kål her. Ja. Og så tager vi lidt kålmix eventuelt til hele deres... Jeg bare lægge torsken her. Ja, tak. Det står heller ikke... Det kan jeg ikke. Jeg kommer på der på. Ja. Og det er bare smaget, ikke? Nej. Det står vist heller ikke i menuen. Så må du altså godt møde på arbejde, hvor du har drukket en lille, hvad hedder det, underbær. Chardonnay from Mekong.
til mig, det der? Ja. Kan du se, om du lige kan grave en lille smule ud med en lille brød eller andet? Rødkål, ja. Rosenkål og grønkål. Nej, vi vil have grønkål. Ja, altså. Kunne du lette på kristallen? Kunne du rundt? Den har som uvet. Nu er landet spændt.
I'm very good at smiling. Snart der er trøfler på. Ja tak. Det her det er minus hvidløg. Ja tak. Jeg må gerne tage først. Ja, Simon, de er meget varme i her til. Ja tak. Ja. Jeg skal lige have noget stik rødfisk, ikke? Nej, der er noget stik rødfisk, ikke? Ja tak. Sauce. Ja tak. Så bare sauce. Bare med det samme, der kommer. Ja tak. Ja tak. Ja tak. Ja tak. Tak. Vi har fyldt med til video. Det kan du tage med op til mig. Hvis jeg skal bruge mere sovs. Yes, yes, yes. Det er very hot.
blood orange, soft bay, creme fraiche, fresh vanilla, almond pumpkin. German late harvested Riesling from Fritan. Fonseca 20-year-old port. Det er lige noget sådan.
Jeg har også gået, ja, det var 28 i januar og sådan noget, til nu, ja.